Jeg fylder, altså jeg står ved kasseapparat og hjælper dem med kassen og kører ud og fylder toiletpapir op og sørger for, at der er sodavand og sådan noget ud fra lageret af. Godt lige at snakke med kunder og sådan noget. Det er, man møder folk, altså folk sådan udefra, sådan, ikke? Glade mennesker. Man kan lære rigtig mange ting ved at være hos os i caféen. Du kan lære kasseapparatet at kende. Du kan lære at gøre rent efter, at folk har været her at spise, tømme skraldespanden og tørre bord af, ordne gulvet for krummer og den slags. I caféen bruger vi gerne det, at man er her i praktik, hvor du er her et stykke tid, det kan være 14 dage, det kan være 4 uger, hvor du sådan ligesom ser lidt andet. Er det nu også noget for mig at være her, eller synes jeg, det er for meget, eller... Altså, man prøver hinanden af på det stykke tid, og så glider man stille og roligt ind i timen, hvis man synes, det er godt at være her. I praktikperioden kan jeg jo så godt se, hvor det er, at folk måske har brug for, eller de nye, vi har i caféen, har brug for, at jeg hjælper dem lidt. Det kan være, hvordan sætter vi kaffefilteret ned i kaffetrakten, fordi de maskiner, vi bruger her hos os i caféen, er ikke sådan en kaffemaskine, man har hjemme. Der kan det godt være vigtigt, at man lige får vist, hvordan man gør det, og at vandet automatisk selv løber på kaffemaskinen. Det kan være, hvordan lægger vi osten op på tallerkenerne og husker dem på at få vasket hænder. Det er jo meget, meget vigtigt, at man får husket det, når man rører ved madvarer. Og få fyldt marmeladen op og alle de her ting, få fyldt vores monter op med sodavand. Og sådan, du ved, der går jeg så ind og kan se, hvor er det, jeg har brug for, eller I har brug for, at jeg hjælper til. Ikke?